En af de gode ting for mig ved at sidde og lave de her talks, udover at jeg får 100.000 per dag med kørsel, det er faktisk også det der med at kunne sidde, altså uden sammenligning i øvrigt, og lige pludselig opdage nye navne, og ikke sådan Bruce Springsteen-agtigt om, at man så rock and roll blive født, men at sidde med nogen helt tæt på og finde ud af, wow, ham der eller hende der, skal man begynde at kigge lidt efter. Jeg har siddet med Niklas Sahl her, inden han var nogen steder aksglæde. Og nu vil jeg gerne præsentere jer for, ikke jo en debutant på den måde, men en super spændende kunstner, som lige er brudt ud af noget for at prøve at kickstarte noget andet. Han er vild. Han hedder Sebastian Wehner. Tag godt imod ham. Goddag. Sebastian, du er... altså, det behøver jeg ikke at fortælle dig jo, men at du startede på hvad skal man sige, ikke en frigørelse, men du har forladt et fint band, et indband, der hedder Joyce, som mange af jer måske kender. Meget sådan, hvad skal man sige, eksperimenterende og et vildt band på mange måder. Og nu har du lige for ikke siden droppet en EP, hvor der er 3 sange blandt andet. En af dem skal vi høre specielt meget om. Jeg bliver nødt til at spørge, når du dukker op sådan en dag her, hvad var årsagen til, at du havde brug for lige pludselig at slå væk fra Joyce? 1000 grunde. Det var et band, jeg startede med mine gymnasievenner. Og det var bare ret klassisk, tror jeg. Svært at sådan være gode venner, imens man er kollegaer. Og så lige pludselig så kom der penge altså blandt det, og så ender det med, at man sidder og faktisk ikke sætter pris på, sådan at man skal op og spille i Thy, og ikke snakker sammen. Og så fik jeg lidt en blokade, fordi at så begyndte der ligesom at være sindssygt meget ansvar forbundet med at skrive musik. Fordi at jeg følte mig på en eller anden måde økonomisk ansvarlig over for mine bedste venner. Fordi at der skulle ligesom blive ved med at skrive sange, og det satte et stopper for det hele. Så det var sådan en bandbus-ting, hvor man simpelthen ikke sagde noget til hinanden? Til sidst, det var i hvert fald bare ikke, det var ikke sjovt, sådan, det var ikke som filmene, hvor man altså sidder og hører rock og ryger cigaretter og måske en enkelt øl, men så skulle man også sove bagefter. Når man så hører det materiale, du har lavet i dit eget navn, så er det jo markant anderledes, synes jeg, på alle leder kanter end Joyce. Ja. Og så får jeg bare lyst til at spørge, har den sangskriver, og har han boet i dig hele tiden, og hvad er du vokset op med at høre? Vildt mange ting. Altså, det er også et bredt spørgsmål. Jeg er vokset op, altså, når jeg begynder at få nys, da jeg fik nys for musik, og jeg ligesom blev virkelig grebet af noget, så var det et rigtigt, altså nuller heavy band, der hed System of a Down. New Old på det, og super fedt ordentligt, eller hvad? Ja, også lidt not. Elskede deres vildskab og deres måde at være fuldstændig gakket på. Altså det var 4 fyre fra Armenien, som blandede deres ligesom balkanske rødder med sådan Los Angeles heavy hardcore. Men så derfra skiftede det så hen mod noget Nirvana. Og så fra Nirvana fandt jeg så ud af, at Kurt Cobain, han var kæmpe fan af Beatles og Neil Young. Og så fandt jeg den dag i dag stadig min yndlingsplade Harvest med Neil Young. Applaus for det. Harvest for Neil Young. Så jeg tror, jamen, altså såvel som at jeg kan godt lide kylling, men jeg kan også godt lide grøntsager. Så min musiksmag er ikke begrænset til kun at kunne lide det her, eller kun vil lave det her. Det synes jeg er sådan meget begrænsende på en eller anden måde. Var der noget med, din farmor insisterede på, at du skulle høre klassisk musik, opera og... Jamen, altså min søster og jeg, som sidder dernede, er vokset op med Hildegard fra Sønderjylland, som er en ekscentrisk dame, som insisterede på, at vi skulle høre
opera og altså klassiske symfonier fra en meget, meget lille alder. Og der tror jeg, noget man måske håber, man kan høre i både Joyce og i min eget, det er, at jeg er virkelig meget draget af drama, som jeg tror måske, jeg har det derfra. Sådan det, så meget sådan de store følelser og det store drama, synes jeg er meget spændende. Altså en af de sange, eller den sang, jeg gerne vil tale med dig om, hvad det kunne have blevet til, som jo særligt P6 spiller virkelig meget. Jeg har familiemedlemmer, der melder ind og siger, det der, det er et fedt nummer. Og som jo også er et dramatisk nummer på en eller anden måde også. Vil du tage gitaren måske og prøve at forklare lidt, hvad det nummer egentlig, hvordan har du skrevet det? Startede med en trommesolo. Hej. Hvad det kunne blive til. Startede med at hedde, hvad det ikke kunne blive til. Jeg har det sådan, at jeg kan kun skrive musik ud fra, hvad jeg føler lige nu. Ellers så kan jeg ikke finde ud af at skrive, så bliver det rigtig, rigtig dårligt. Det er en, jeg har skrevet sammen med en producer, der hedder Vera. Og vi sad og havde det sådan ret fedt over sådan Tom Petty, Free Fallen. Altså sådan nok de mest brugte akkorder i verden, de her tre. Free falling. Og han er meget typen, som virkelig godt kan lide at stjæle som udgangspunkt. Så vi startede ligesom med at lave en version som med det her groove. Og så lyder den. Har du det godt? Det er ikke så tit, og bla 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 bla, ikke? Og første session vi havde den, der skrev vi omkvædet, som lyder: hvad det kunne have blevet til, og hvad vi kunne have nået. Sammen kunne vi grine, men vi gik i stå. Yes. Og det kom virkelig hurtigt til os, det omkvædet, og der havde vi sådan der. Fuck det var. Men går du hjem der og tænker, wow? Ja, det gør vi over det omkvæd. Men derfra starter der nok et halvt til 8 måneders mange frustrerende sessions, fordi vi havde det her omkvæd, som var vores guldklump. Vi kunne bare ikke løse verset. Så jeg tror, hvis man går ind på min Dropbox, hvis I ved, at det er ligesom sådan en læringsside, hvor man kan ligesom gemme alle sine filer der bare. Der er måske 15 forskellige versioner af den her sang, og jeg har skrevet 10 forskellige vers. Send det til William, produceren, som er sådan, den er der ikke helt endnu. Og så gav han mig den idé, at fordi hvad det ikke kunne blive til, som udgangspunkt var, hvad det ikke kunne blive til, og hvad vi ikke kunne nå. Du får mig til at grine, men vi gik i stå. Fordi at da vi skrev den sang, der var jeg single og kunne rigtig godt lide at tage på dates. Og blev sådan meget hurtigt fascineret af dem, jeg sås med. Så det er ligesom, jeg vil godt skrive en sang omkring sådan, den der forestilling omkring, at man allerede for første sådan øjekast kunne se en hel fremtid sådan med den person, man var sammen med. Og det synes jeg virkelig, de 4 linjer beskriver sindssygt godt. Hvad det ikke kunne blive til, hvad vi ikke kunne nå, sammen kan vi grine. Men alle de vers, jeg skrev, var skide dårlige. Sindssygt dårlige. Og jeg lavede 10 forskellige vers, og William blev ved med at sende en pil nedad, indtil han så ligesom foreslog mig, hvad hvis jeg vendte det til datid? Og det var, hvad det kunne have blevet til, og hvad vi kunne have nået. Og hele den plade, jeg er i gang med at lave nu, den handler om mit gamle forhold med min ekskæreste. Vi var sammen i over 5 år, og ligesom drømt om alt, og ligesom havde lidt hade i støbeskeen, at vi skulle have børn, og vi skulle flytte på landet på et tidspunkt. Og jeg kiggede faktisk efter en ring til hende sommeren, før vi gik fra hinanden.
Så det er den plade handler om. Men den kan I høre mere om, hvis I ser min koncert. Okay, vil du spille sangen, så til det, du er nået frem til, eller hvad? Jeg fik da lige... Hvor fanden er min kasse? Jamen, hvad er det kun blevet til? Akustisk version. Har du det godt? Det er ikke så tit, at vi mødes og snakker mere. Vi kasser for kælderen. Jeg har ikke en idé om, hvor de er. Er du bange for, at jeg giver dig samme behandling, som jeg giver min far? Ja, jeg har det med at klippe bånd til mennesker, som har såret mig. Men hvad det du har blevet til, og hvad vi kunne have nået. Sammen kunne vi grine, men vi gik i stå. Så prøver vi at gå Tom Petty på den her. Ja, har du det godt? Vi havde planer om et bryllup og et barn, men da vi mødtes i går, der kunne vi ikke engang holde en samtale i gang. Og du så på mig og sagde, jeg virkede fremmed, som om jeg havde glemt, hvad det kunne have blevet til, hvad vi kunne have nået. Sammen kunne vi grine, hvordan vi gik i stå. Ja, hvad vi kunne have blevet til, og hvad vi kunne have nået. Sammen kunne vi grine, men vi gik i stå. Og der er en bedre guitarist, som spiller det senere. Tusind tak. Sebastian Møller, og du går på Ø-scenen klokken 18:15. Og når så hele den her blok flytter sig over 18:15, hvad er det så, hvis man skal gå ind i taktikrummet, hvad skal de holde øje med? Jamen altså, jeg synes mit soloprojekt faktisk er endnu mere eksperimenterende end Joyce var. Det er virkelig et projekt, som handler meget om frigørelse, både for selvfølgelig mit gamle forhold, men også på en eller anden måde at slippe min kreativitet fri. Så det er et fuldstændig gakket show, hvor jeg ligesom prøver at udforske alle sådan hjørnerne af mig selv som menneske, og ligesom en søgen efter at finde ud af, hvem jeg var som 28-årig alene mand, når jeg var ligesom vant til at altid være noget i kraft af mit forhold. Mine damer og herrer, tusind tak, og fordi I var her, og også fordi I ikke siger så meget, på den gode måde. Ja, det er dejligt.